Og det har jeg sådan set også på den måde, at jeg ikke længere skal fare ud af døren med en halv times varsel og tage det første fly til Langbortistan, mens min kone er derhjemme alene med børnene. Men det er klart, at jeg havde aldrig nogensinde i min vildeste fantasi troet, at jeg skulle gå med livvagter i mit fædreland, som er et af de mest fredeligste og sikreste og roligste steder i verden, mens jeg aldrig nogensinde har gjort det i de væbnede konflikter, som jeg har dækket rundt omkring i verden. Og det er en fuldkommen ny situation, og desværre så er jeg ikke den eneste. Jeg tror, at der aldrig nogensinde har været så mange europæere, som går med livvagter, som det er tilfældet i dag. Og det er simpelthen en ny situation, som vi på en eller anden måde må lære at forholde os til, uden at, efter min mening, at gå på kompromis med de der fundamentale frihedsrettigheder. En konsekvens af det, man kan kalde det grænseløse informationssamfund. Du var selv inde på det med de sociale medier. Får en meget, man kommer ud til en meget, meget bred målgruppe, for ikke at sige hele verden. Vi kan også se, hvordan at ting kan blive oversat til sit hjemlands vemodige sprog. Altså, jeg kan formulere noget på dansk, og pludselig er der nogen, der i en anden kontekst ville kunne have en holdning til det, som jeg slet ikke har tænkt på, i det jeg sendte afsted. Presset i forhold til det at være afsender, det har vi jo set et par eksempler på, også bare, du har beskrevet noget af det, men inden for det seneste års tid i virkeligheden, inden for de seneste måneder, har vi set, hvordan at den tyrkiske regering lægger pres på den tyske regering og de tyske medier i forhold til en tysk humorist. Man kan selvfølgelig diskutere, om der overhovedet findes tyske humorister, men det gør der. Ja, det gør der nemlig, og det var også bare en lidt flabet måde at sige det på. En tysk humorist, som jo har lavet jokes omkring Erdogan og visse dele af hans fysiske fremtoning, eller mangel på samme. Det pres, du forstår også selv nogle andre eksempler med Holland og så videre. Hvad betyder det? Fordi det er jo noget, hvor det ikke er reguleret nationalt, men hvor det faktisk er en udfald for en anden international, kan man sige, regulering. Og det er et af de nye vilkår, ikke? Og det har vi også selv oplevet i Danmark med, i og med, at regeringen rent faktisk har besluttet at bevare blasfemiparagrafen. Der var rent faktisk konsensus i ekspertmiljøet i Danmark, inklusive Dansk Institut for Menneskerettigheder, om at ophæve blasfemiparagrafen for et par år siden. Men man valgte at bevare den, ikke med henvisning til, hvad der kunne ske i Danmark, men med henvisning til, hvordan omverdenen kunne finde på at reagere på blasfemiske ytringer i Danmark. Altså at man så kunne sige, jamen vi har en blasfemilov, som gør det muligt at retsforfølge en, som brænder en koran af, eller hvad det nu måtte være. Det nye i denne her situation, synes jeg, er drevet af to faktorer. Det ene, det er migration. Altså det, at der aldrig nogensinde er så mange mennesker, der har bevæget sig frem og tilbage over grænser i verdenshistorien. Og det betyder, at alle vores samfund bliver mere og mere multikulturelle, multietniske og multireligiøse. Og det kombineret med den digitale teknologi, jo, som betyder netop, at alting bliver publiceret samtidigt alle steder, indebærer, at debatten om ytringsfriheden og dens grænser foregår i et helt nyt rum. Og noget af det, som jeg synes er ærgerligt med den tyske situation, der er nogen, der siger, at Merkel bare jo lod retssystemet operere, men den køber jeg ikke, fordi hun havde rent faktisk inden for retssystemets rammer beføjelse til at sige, at hun ikke ville sætte den retssag i gang, men hun åbnede rent faktisk, gav grønt lys og var enig med Erdogan i, at det andet digt, det fordømte hun. Det er sådan set fint nok, det kan man sagtens gøre, men problemet er bare, at implikationen var, at hvis det var grænseoverskridende, så burde det heller ikke have ret til at eksistere i det offentlige rum. Jeg synes, at